Hej, mit navn er Stine Bjerg Jørgensen, og jeg er ambassadør for Hjerteforeningen. Vidste du, at omkring 10 danskere hver dag rammes af hjertestop, og kun én overlever? Derfor bakker jeg op om hjerteindsamlingen søndag den 24. april, og jeg håber, du også har lyst til at melde dig som indsamler. Sammen kan vi sørge for, at Danmark banker for hjertet.